på det. Hej, det er Daniel nede fra Fnatic, og ved min side har jeg Morten Pedersen. Og vi skal snakke lidt om pre-release i dag. Vi har glædet os rigtig meget til pre-release. Det bliver mega fedt. Det bliver mega fedt. Det første, vi lige hurtigt skal snakke om, det er, hvad en pre-release er. Og en pre-release er en sneak premiere på den kommende Magic-serie, som man får lov til at prøve at spille med en uge før tid. Og lige i Fnatic, der får man lov til at spille med midnat om fredagen. Man kan spille nogle turneringer om lørdagen, og man kan spille nogle turneringer om søndagen. Og lige til Fanatics pre-release turneringer har vi to slags formater. Den ene, det er sealed deck, hvor man får sådan en der boks med lækkert indhold, det skal vi åbne lige om lidt. Og den anden turnering, det er en two-headed giant turnering. Det er sådan en teamturnering, hvor man spiller sammen 2 og 2. Man får lidt flere pakker, men til gengæld skal man også lave 2 decks. Lige den her gang, så er det jo Shadows over Innistrad. Og hvis Morten lige gider at åbne boksen, så vi kan se præcis, hvad der er i, så handler det om, at alle får præcis den samme boks. Vi ved ikke, hvad for noget indhold der er i, det er tilfældigt, men man får præcis den samme boks, når man deltager. Så vi har den her fine man purse. The purse, the man purse. Og i den, der har vi... Der er nogle boosters. Det er vigtigt. 6 Shadows over Innistrad boosters. En deck divider, så man kan spille sit deck til Cyberwell. Og et fesen promokort. Og i det her promokort, hvad har vi der? Det er en, står der, Corrupted Glassstone, tror jeg nok. Det er en mana-sten. Graphstone. Den kan lave mana. Den kan lave hvilken som helst farve. Den er faktisk ret god. Så vi opgraderede lige lynhurtigt for at være Soggy Ass til at blive ret god. Det er ikke en Avacyn, men det er ikke en Avacyn. Den kan kaste en Avacyn. Det er også godt. Det er jo sådan til en pre-release lige med Shadows over Innistrad. Der skal man lave et dæk på minimum 40 kort. Og man får de her 6 boosters. Og alt hvad er boosters, det må man gerne spille med. Og så får man selvfølgelig også det her promo pre-release kort. Og det er tilfældigt, det kort man får. Og det kort må man også gerne spille med. Så i vores tilfælde, så må vi spille med vores Soggy Ass Corrupted Graphstone, så det bliver et fantastisk dæk. Det kan gå rigtig mange veje med det kort. Der er en terning. Der er en terning, ja. 20 sider. Der er en lille, deck building guide, som man kan læne sig lidt af, hvis man ikke har prøvet at spille en preview før, eller hvis man synes, det er lidt svært og uoverskueligt. Så er der nogle små guidelines, der hjælper en til, hvordan man bør bygge sit dæk. Så det er sådan, det kan virke nogenlunde. Yes. Og det man ikke får, det er den her meget, meget flotte playmat. Bazaar of Moxen, sponsoreret af Alphacard. Tusind tak, Alphacard. Men der er ikke så meget til det vigtigste. Vi skal til det vigtigste nu, det er, at vi skal faktisk åbne nogle boosters. Yes. Og jeg går ud fra, at Morten han er øget i at åbne boosters. Det er i hvert fald. Altså i den sidste Innistrad, der fik Bjarne Simon, som er manden bag kameraet, lov til at bytte sig til en meget, meget fin Huntmaster of the Fells fra min pre-release. A.k.a. Jesper Wulff-kortet. Ja, altså da den lige var åbnet, der var den kun de der en $20 eller sådan noget i forhold. Så det var ikke så meget. Men så en uge efter, Brian Kibler han havde vundet Pro-turen, så var den op på sådan 4 stykker. Så det var jo meget godt. Så nok, lad os kigge på det her. Vi starter med en Vampire. En hvid Soldier. Vi kan prøve at lægge dem i farveorden fra start af. Det er måske lidt nemmere. Vi kan starte med Commander-kortene så. Farveorden, det går jo helt tilbage til, når man kigger bag på et Magic-kort. Så er der den her farvecirkel der. Og Morten, han er jo old school, så han tager dem hvid, blå, sort, rød og grøn. Det er jo bonusinformation. Og det, der er lidt specielt ved den her serie med Shadows over Innistrad, det er, at vi har igen de her flipkort. Nogle kort, som der har 2 sider. Og i den her booster, der er det den her Gargoyle. Så den er faktisk et ekstra kort i boosteren, så som man kan se, så er den en uncommon, og vi har 3 almindelige uncommon her, og så den her, som er flipkortet. Og Gargoyle kan man så finde på det her flipkort her. Er der ikke noget med, at der er et flipkort i hver booster? Jo, der er. Shadows over Innistrad. De er i stedet for et token også, eller reklamekort. Så man kan få dem i nogle boosters. Yes. Og husk nu at gemme dem, fordi at når I spiller turneringer, så er det rigtig smart at have dem. Det er rigtig godt. Især hvis man ikke har lommer, så skal man bruge dem der, i stedet for de rigtige flipkort. Yes. Skal vi ikke bare få åbnet nogle flere boosters? Jo, lad os da. Planen med at åbne de 6 boosters her, det er, at vi så har vores card pool, som det hedder. Og derfra skal vi lave et 40-kortsdæk, inklusive basic-verden. Og det er her, hvor I får en mission derude. Vi har en lille konkurrence her fra Fnatic.
Når vi nu har åbnet de 6 boosters, fordelt alle kortene og fået et godt indblik i alle serierne, så skal vi til at lave et dæk. Og Morten og jeg, vi er jo sindssygt gode til at lave Magic decks. Det er der nogen, der vil påstå. Vi er måske ikke de bedste at spille med, men vi er sindssygt gode. Sådan! Det kan også blive meget godt med en Planeswalker. Big ass knuckle. Der er en Jace til Daniel. Tak skal du have, Morten. Tak skal du have, Morten. Er der ikke noget med, at man beholder det, man åbner? Det er selvfølgelig det, man gør. Så jeg takker, fordi du gad at åbne en Jace til mig. Med ny trenchcoat. Ja. Han er ved at være en fair planeswalker nu. Trenchcoat og manpurse, så bliver det ikke bedre. Sådan. Nå, men lige for at komme tilbage til jeres lille konkurrence derude, så skal I få mulighed også for at bygge et dæk ud for den pool, vi har her. I ser præcis den samme pool, vi har. Og så handler det om at prøve at ramme det dæk, som Morten og jeg, vi kommer frem til. Og dem af jer, der rammer præcis de samme 40 kort i main deck, I får en gratis previous box af mig. Oh yeah. Så hvis man er lige så åndssvagt dygtig eller dårlig, afhængig af øjnene, så kan man faktisk vinde en gratis box. Og vi har rigeligt med bokse. Mange 100 bokse. Så jeg vil rigtig gerne give den gratis ud. Men det kræver, at man viser nogle mad skills inden for deckbuilding i Magic. Og nu skal Morten lige rippe en Mythic Rare til. Nej, det bliver det ikke. Men vi fik en foil. Vi fik et tilklue. Et tilklue. Når man nu kommer ned og deltager i en pre-release, så kan alle være med. Der er ikke en eller anden grænse for, om man skal være dygtig eller har spillet det rigtig meget for. Alle kan deltage i de her pre-release turneringer. Og hvis man gerne vil have en hjælpende hånd til at lave en stack, så til alle Fanatics turneringer er der altid en til rådighed. What? Hun ligger forkert. Hun ligger sgu forkert. Nej, hun ligger bare før. Hun ligger sgu ikke. Men nice, der var Det er en jo helt Everson. dybt. Der er også en Everson, du får lige en knuckle til Morten. Det blåhvide dæk, vi er ved at lave her. Det er bedre kendt som value. Skal vi. Hun har også et flipkort, så vi skal åbne, drenge. Det er til Everson the Purifier. Ej, og det er Daniels yndlingsfarver, der er rød. Og så er der også noget, der er rød i, så det er jo... Så kan det ikke blive bedre. Det kan ikke blive meget bedre end det her. Men Anil kan altså deltage i previewsene, uanset niveau. Og i Fnatic har vi altid nogen til at hjælpe med at bygge dæksene. Så hvis man kommer ned og aldrig har prøvet at spille før, så vil vi rigtig, rigtig gerne hjælpe. Både med at lave dæksene og med at fortælle, hvordan man bygger det op. Og det gælder uanset om man spiller Two-Head Giant eller man spiller Sealed Deck. Vi vil rigtig gerne hjælpe jer, fordi vi vil rigtig gerne have en masse mennesker at spille med, og vi vil rigtig gerne have, at I har det rigtig sjovt. Var det de sidste boosters? Det var de sidste boosters. Så skal vi jo til at sortere det. Men det kan godt tage lidt tid, så det bliver en anden video, der kommer op. Så indtil det, så vil jeg gerne sige hej herfra. Og det vil Morten sikkert også. Han sidder sikkert og tænker på alle de Mythic Rares, der er blevet åbnet. Men vi glæder os rigtig meget til at se jer nede til vores pre-releases. Det gør vi i hvert fald. Hej med.